kebabanmeldelse. Vi er på hos Ørstedsvej, og vi har lige været inde hos naboen først, hos Osman. Og da vi så går ud på gaden igen, så opdager vi, at Osmans nabo, han sælger også ikke en dudum, som vi kender den, men en kafta. Så vi har fået en kafta. Vores søde ven derinde, han fortæller mig, at det er den tyrkiske frikadelle. Og alt det, han laver derinde, det er hjemmelavet, så det er hjemmelavet farskød. Det er, jeg ved ikke, om det er hjemmelavet brød, men det må det jo så næsten også være. Og i øvrigt så har de en masse andet sådan arabisk mad, som ser rigtig lækkert ud. Den kom lige en tur i panini-maskinen, lækker detalje. Det synes jeg viser lidt kærlighed til maden. Og Jeppe, du får den ene halvdel. Jeg beholder den flotte, linsevenlige med krølle nede på halen. Og så skal vi se, hvad det er, de sælger inde hos naboen. Den er sådan lidt luftig i det, eller der er plads til mere, vil jeg sige, men det er kødet, vi specielt er interesseret i, så der er frisk persille i. Jeg kan godt bide. Man kan virkelig smage persillen. Jeg savner lidt chilien, men vi får den altid, som de laver den, så vi beder ikke om så meget ekstra. Jeg kunne måske godt have bedt om chili, men det er fordi, det er ikke et almindeligt shawarma-sted, så jeg vil hellere bare stole på, hvad det er, at han laver. Og virkelig godt bide i. Det er sådan tyndt dastet brød. Og så når man lige knaser sig igennem det, så kommer der sådan en rigtig lækker, saftig frikadelle. Og en god persillesmag. Og hvad var det, de hed? Al-Badrun. Taste of Libanon. Hos Ørstedsvej, Frederiksberg. Husk at follow os. Vi er lige gået i gang. Jeg taler med mad i munden. Vores mission er at anmelde alle kebaber i København. Og vi er lige kommet i gang her, så like, follow, subscribe, kommenter og bare tryk på alle de der knapper ude i siden af din skærm. El-Badrun. Frederiksberg på Ørstedsvej. 7,9. Det var vores anmeldelse. Så 7,9 ind hos Osman, 7,9 hos Al-Badrun. Nu er der total nabokrig. De er præcis lige gode. Det er en uafgjort match, vi har her. Så prøv at komme herned, prøv at smage dem, vurder selv.